For at være helt ærlig, ved vi alle, at de fleste kvinder skjuler tegn, som virkelig viser, at de vil gå til sengs med dig. Men i denne videoen vil jeg præsentere 5 klare og enkle tegn. Og selvfølgelig, min ven, hold dig til slutten, for det sidste tegnet er det mest betydningsfulde af alle. Jeg er sikker på, at du vil kende dig igen i mindst et af disse tegnene. Men først giv mig en like, aftale. Kompis, pas på. Et af de første tegnene på, at en kvinde er interesseret i dig, er en invitation til hjemmet hendes. Dette er et stort skridt, fordi det betyder, at hun ønsker at dele specielle og intime øjeblik med dig. Det er som om hun åbner døren til verdenen sin for dig. Når du kommer til hjemmet hendes, observer, hvordan hun opfører sig. Hvis hun er afslappet, rolig og afbalanceret, er det et godt tegn. Hvis hun for eksempel inviterer dig til at sidde på sofaen og snakker uformelt med dig, betyder det, at hun føler sig komfortabel i dit nærvær. Hvis hun virker lidt nervøs, ikke bekymre dig. Det kan bare være, fordi hun ønsker at gøre et godt indtryk på dig. Læg mærke til de små gæstene hendes. Hvis hun tilbyder dig en drink, eller viser dig rundt i huset, som stuen, køkkenet eller til og med rummet hendes, betyder det, at hun prøver at skabe en hyggelig og komfortabel atmosfære for dig. En anden vigtig ting er, hvordan hun snakker om hjemmet sit. Hvis hun begynder at fortælle personlige historier om genstander eller specielle steder, som et familiebillede på væggen eller en speciel bog i hylden, er det et tegn på, at hun er klar til at åbne sig og gå ind i en dybere forbindelse med dig. Læg også mærke til, hvordan invitationen blev udtalt. Hvis hun spontant inviterede dig under en samtale, kan det betyde stærk og øjeblikkelig interesse. For eksempel, hvis der snakker om filmer, og hun siger, "Hvorfor kommer du ikke over til mig, og vi ser på en film sammen?" Det viser, at hun ønsker at tilbringe mere tid med dig. På den andre side, hvis hun planlægger invitationen på forhånd, for eksempel med en melding, "Hej, hvad med at komme til mig på lørdag og lage mad sammen?" betyder det, at hun allerede har tænkt på dig og bryder sig om forholdet deres. Mit råd er, hvis du nogen gang får en slik invitation, ikke afslå den, for sandsynligvis vil det ske noget flot mellem der. Men nå til det andre signalet, fysisk kontakt. Forestil dig, at du har en afslappet samtale med en jente. Alt går bra, det er ler og har det gøj. Pludselig begynder hun at berøre skulderen eller armen din på en uformel, men konsekvent måde. Denne typen fysisk kontakt er et vældig stærkt tegn på, at hun er interesseret i dig. For at forstå bedre, fysisk kontakt er en svært kraftig form for nonverbal kommunikation. Når en kvinde føler sig tiltrukket af dig, har hun en tendens til at bryde berøringsbarrieren. Dette er ikke noget, hun gør med alle. Følelsen af at berøre og blive berørt skaber en dybere og mere personlig forbindelse. Denne berøringen kan være noget enkelt, som at berøre skulderen din, når hun ler af noget, du har sagt, berøre armen din, når hun vil have opmærksomheden din, eller til og med en tilfældig omfavnelse. Forestil dig, at det snakker, og pludselig berører hun skulderen din, mens hun snakker, eller hun gør det, mens hun ler af vitsen din. Denne berøringen er ikke tilfældig. Den viser, at hun føler sig komfortabel i dit nærvær og ønsker at bygge en nærmere forbindelse. Under samtalen kan hun berøre skulderen din for at understrække noget, eller bare for at føle sig nærmere dig. Dette viser, at hun føler sig tryg og komfortabel i dit nærvær. Noget, som er et udmærket tegn på hendes interesse. En anden måde er omfavnelse. Hvis hun spontant klemmer dig, enten det er farvel, eller bare fordi hun synes noget, du sagde var morsomt, viser det en grad af komfort og nærhed, som hun ikke ville have, hvis hun ikke var interesseret. Når en kvinde bryder berøringsbarrieren, ofte ubevidst, viser hun, at hun føler sig tiltrukket af dig. Hun vil ikke berøre nogen, hun ikke føler sig komfortabel med eller ikke er interesseret i. Denne typen adfærd er et tydeligt tegn på, at hun er åben for et mere intimt forhold. Har du nogen gang lagt mærke til et slikt tegn på interesse hos nogen, du liker? Del erfaringerne dine i kommentarfeltet. Generelt set er fysisk kontakt et af de tydeligste tegnene på, at en kvinde er interesseret i dig. Det viser komfort, tillid og ønsket om at bygge en mere intim forbindelse. Hvis du lægger mærke til, at hun berører dig på en uformel og hyppig måde,
kan du være sikker på, at hun er interesseret. Det tredje tegnet på, at hun er vældig interesseret i dig, er når hun gør en speciel indsats for at pynte se for dig. Denne opførsel tydeliggør hendes interesse, og jeg vil forklare hvorfor. Wenn ein Mädchen vorschlägt zu kuscheln, ist das ein starkes Zeichen dafür, dass sie körperlich und emotional mit dir verbunden sein möchte. Kuscheln ist eine intime Form der Nähe und Ausdruck von Zuneigung, abhängig vom Kontext. Indem sie dich einlädt, zu kuscheln oder nach Gelegenheiten sucht, dich zu umarmen, zeigt sie, dass sie diese Art von Nähe mit dir teilen möchte. Es ist wichtig zu beachten, dass Kuscheln nicht automatisch bedeutet, dass sie mit dir ins Bett gehen möchte. Es ist vielmehr ein Ausdruck von Vertrauen, Zuneigung und dem Wunsch nach emotionaler Verbundenheit. Es ist ein Zeichen dafür, dass sie sich sicher und wohl in deiner Gegenwart fühlt. Wenn sie Kuscheln vorschlägt oder nach Gelegenheiten sucht, dich zu umarmen, kannst du sicher sein, dass sie ein hohes Maß an Interesse an dir hat. Sie möchte diese besondere Form der Nähe mit dir teilen und zeigt damit ihre Bereitschaft, sich auf einer tieferen Ebene mit dir zu verbinden. Es ist jedoch wichtig, die Signale immer im Kontext zu betrachten und die Zustimmung und Grenzen des anderen zu respektieren. Kommunikation ist der Schlüssel, um sicherzustellen, dass beide Parteien sich wohl und respektiert fühlen. Insgesamt sind das Herausputzen für dich, das Vorschlagen von Kuscheln und das Zeigen von körperlicher Nähe klare Anzeichen dafür, dass ein Mädchen starkes Interesse an dir hat. Achte auf diese Signale und sei sensibel für ihre Bedeutung, um festzustellen, ob sie an einer tieferen Beziehung interessiert ist. På at symbolet inkluderer også subtile fysiske berøringer. Hun kan søge subtile måder at berøre dig på, som for eksempel at strykke skulderen din, give dig et klap på ryggen eller klemme dig på en vanlig måde som et tegn på hengivenhed. Når det er koser, kan hun forlænge øjeblikket, øge grebet lidt eller til og med hvile hovedet på skulderen din. Disse adfærdene viser, at hun ønsker at være nær dig og definitivt har seksuelle intentioner. Hvis du er interesseret i en kvinde og lægger mærke til, at hun foreslår at kose eller leder efter muligheder til at kose se med dig, er det et stærkt tegn på, at hun er interesseret i dig. Mit råd er, hvis du også er interesseret, ikke gå glip af denne muligheden. Som jeg nævnte i begyndelsen af videoen, er dette definitivt det mest åbenbare tegnet på, at en kvinde ønsker at have sex med dig. Hvis en kvinde snakker med dig og begynder at lage vitser eller antydninger af seksuel karakter, er det et klart tegn på, at hun flirter mere intenst med dig. Vær obs på dette. Vær opmærksom på, når en kvinde begynder at lage vitser eller antydninger af seksuel karakter under samtalen, viser det interesse for dig på en mere direkte og forførende måde. Disse vitsene har som mål at skabe en mere intim og afslappet atmosfære mellem dere, som åbner op for muligheden for en fysisk og seksuel forbindelse. Hun kan lave frække kommentarer ved at bruge dobbelttydige ord eller fraser, som tydeligt har seksuelle konnotationer. Disse kommentarerne kan være subtile eller direkte, afhængig af kvindens personlighed. En anden ting, du bør være opmærksom på, er, at hun kanskje smiler eller ler skadefro, når det kommer til seksuelle vitser. Dette adfærd viser, at hun føler sig komfortabel med at snakke om dette temaet, og at hun begærer dig stærkt. Når en kvinde laver seksuelle vitser under samtalen, viser det, at hun er villig til at overskride venskabsniveauet. Det signaliserer, at hun føler sig tiltrækket af dig og er åben for at udforske en fysisk og seksuel forbindelse. Dette tegnet afslører en dybere interesse og ønsket om at tage interaktionen til en mere intim niveau. Hvis en kvinde begynder at lave vitser eller antydninger af seksuel karakter under samtalen, er det et klart tegn på, at hun flirter mere intenst med dig. Vær opmærksom på frække kommentarer, skadefuldt smil og mere frimodige samtaler. Men nu, fortæl mig, har du identificeret dig med nogen af disse tegnene? Jeg vil gerne snakke med dig om det, men det er alt for i dag, min ven. Ikke glem at give en tommel op og abonnere på kanalen, slik at jeg kan bringe flere videoer som dette. Tak for at du var her, og vi ses i næste video.